Stress, sexchikane og overfald på jobbet kan resultere i en psykisk arbejdsskade. Men med sådan en skade er der ikke meget hjælp at hente. Det skyldes lovgivningen. Ifølge bekendtgørelse om lov om arbejdsskadesikring skal en arbejdsskade kunne relateres til jobbet. Men sammenhængen mellem skade og arbejde kan være svær at finde. En psykisk sygdom, der er opstået på arbejdspladsen, er svært at få anerkendt som arbejdsskade. Da sygdommen ikke kan ses lige som en fysisk skade, er det svært at skaffe dokumentation nok til at få den anerkendt. Hvert år anmeldes omkring 3.000 psykiske skader til Arbejdsskadestyrelsen. En af dem, der har indberettet en sag, er tidligere jobkonsulent i Holstebro Kommune, Helle Kjærsgaard. For 2 år siden overværede hun, at en somalisk borger dræbte hendes kollega. Oplevelsen har resulteret i en psykisk arbejdsskade. Til marts der er det 2 år siden, at de her ting de skete. Altså, vi er nogen, der har været sendt ud i krig, der ikke har været i Afghanistan, men som har været ansat på et eller andet kommunekontor. Helle Kjærsgaards psykiske arbejdsskade blev anmeldt til Arbejdsskadestyrelsen. De behandler både fysiske og psykiske sager. Af de fysiske bliver der anerkendt 35,9%. De psykiske har derimod kun en anerkendelsesgrad på 7,4%. HK peger på 2 væsentlige årsager til den lave anerkendelsesgrad. Den ene det er forskning. Der er ikke forsket særlig meget på området om, hvordan der er sammenhæng mellem belastninger, psykiske belastninger på arbejde og udvikling af sygdom. Og det andet, det er jo det, vi talte om før, det er dokumentationen, hvor vi jo for at få en arbejdsskade anerkendt, så skal vi kunne dokumentere, hvad folk har været udsat for. Og det kan være rigtig svært, når det handler om psykiske belastninger. Bag ved mig ligger Dansk Arbejdsgiverforening. Vi skal nu ind og høre, hvad de synes om, at anerkendelsesgraden af de psykiske sygdomme er så lav. Jamen det mener vi simpelthen følger af forholdets natur. Det er måske fordi, der er mindre af de psykiske skader, der er arbejdsrelateret. Og så naturligvis også kan det være vanskeligt at finde frem til, hvad der er arbejdsrelateret og hvad der ikke er. Netop fordi det er så svært at skelne, om en psykisk skade er relateret til arbejdet eller privatlivet, er kun én sygdom optaget på listen over anerkendte erhvervssygdomme. Det drejer sig om posttraumatisk stress, som opstår efter en meget voldsom hændelse. Andre psykiske sager bliver vurderet enkeltvis af Arbejdsskadestyrelsen. Det, der netop kan ske, når vi skal vurdere en sygdom, som ikke er optaget på erhvervssygdomsfortegnelsen, eller som ikke opfylder kravene på erhvervssygdomsfortegnelsen, så er der et skærpet beviskrav. Så er det sådan, at det skal være dokumenteret, at sygdommen udelukkende eller i overvejende grad, som det står i loven, skyldes de påvirkninger, man har været udsat for på arbejdet. Posttraumatisk stress er netop det, som Helle Kjærsgaard lider af. Så jeg tog jo ikke at gå ud i min postkasse, og tog ikke at gå ud og kunne ikke engang gå i skraldespanden. Og når jeg var alene hjemme, så gik jeg frem og tilbage midt i huset. Ikke så tæt på, at der kunne nogen, der kunne nå mig fra vinduerne. Det var rigtig ubehageligt. For mit vedkommende, der tænker jeg, at hele mit liv er omlagt. Det tog dog Helle Kjærsgaard 2 år at få anerkendt hendes psykiske lidelse som en erhvervssygdom. For at flere kan få medhold i deres sager og et kortere forløb gennem Arbejdsskadestyrelsen, mener HK, at dokumentationskravene bør lempes. Men økonomien sætter en stopper for dette. Hvis vi får åbnet op for en generel anerkendelse for stress, belastning og depression eller andre psykiske sygdomme, så vil det jo blive dyrt for forsikringstagerne, og det vil sige arbejdsgiverne. Så ja, selvfølgelig tror jeg da, at der er nogen, der har en interesse i at kigge på, at der bliver anerkendt så få som muligt. Dansk Arbejdsgiverforening er ikke enig i, at det er økonomien, der er skyld i, at så få skader anerkendes. De peger på en anden årsag. I dag er der en tendens til, at man relaterer alt ind mod arbejdet, og det kan det ikke bære. Så større viden inden for området vil både give os mulighed for at forebygge det, som rent faktisk er arbejdsrelateret, og andre en mulighed for at forebygge det, der ikke er. Forebyggelse efterlyses også fra politisk side. Vi kan for det første sige, vi vil overveje at sætte en kampagne i gang, hvor vi hvor vi siger til folk ude til arbejdspladserne, fortæller dem, hvor stort det her problem er, at vi fra politisk hold siger, at vi skal have en kampagne i gang, og vi sender nogle signaler til de her folk, hvor vigtigt det her er. Det arbejde, som Leif Lahn Andersen efterlyser, skal komme fra Beskæftigelsesministeriet. Det er Beskæftigelsesministeriet, som udstikker de retningslinjer, som Arbejdsskadestyrelsen anvender, når de vurderer en psykisk arbejdsskadesag. Det er altså dem, der er ansvarlige for, at kun 7,4% af sagerne bliver anerkendt. Det har desværre ikke været muligt at få en kommentar til dette fra beskæftigelsesminister Mette Frederiksen.
At se isoleret på politiske tiltag, der kan løse problemet, mener Dansk Arbejdsgiverforening ikke, man kan. De mener, at problemet er en del af en samfundsudvikling. Derfor tøver de med at sige, at flere psykiske sygdomme skal optages på listen over anerkendte erhvervssygdomme. HK mener derimod, at flere sygdomme bør optræde på listen. Det samme sagde man tilbage i tiden om ondt i ryggen. Da vi fik ondt i ryggen på listen over arbejdsskader, så var arbejdsgiverne også bange for, at folkesygdomme nu kom ind og kunne blive anerkendt. Og det er jo den samme sang, vi hører igen nu her omkring de psykiske. Det vi hører fra vores medlemmer, det er så alvorligt, at det kan godt være, at det er en samfundssvøbe, men så er det fordi, der er rigtig mange arbejdspladser, der har et problem. Posttraumatisk stress er den eneste anerkendte sygdom, men personer, der lider af diagnosen, er stadig igennem en lang proces på grund af dokumentationskravene. Helle Kjærsgaard kender godt årsagen til den lange proces. Der er en hel masse fejl i systemerne, og jeg tror ikke på, at mine fejl, som jeg har mødt, er unikke. Jeg tror, der findes endnu flere, og jeg har været glad for, at jeg selv har været, jeg har været så god til at sætte ord på. Men det har også været rigtig, rigtig svært. Meget svært. Jeg havde aldrig nogensinde forestillet mig, at jeg skulle stå sådan her. Aldrig. Helle Kjærsgaard endte med at få anerkendt sin psykiske arbejdsskade, men den lange proces har været hård for hende. HK førte Helle Kjærsgaards sag og kommenterer her på udfaldet. Ja, tilfreds med det endelige resultat, men beklageligt, at ting tager så lang tid, for det tager simpelthen, det æder sjæle op. På grund af de skrappe dokumentationskrav fik over 2.800 mennesker sidste år afslag fra Arbejdsskadestyrelsen. Beviserne var ikke stærke nok til, at man kunne dokumentere en sammenhæng mellem arbejde og skade.